spiller tunnelen, og sammen med ham kommer spillerne her til venstre Diego Maradona, og til højre Franco Baresi fra Milan til storkampen mellem Napoli og Milan. Og det er ikke plantageejerens datter, men fodboldens sønner, vi skal vise her i eftermiddag, nemlig et nyt afsnit i serien fra Italien med gamle kendinge fra Napoli, som vi så dem i søndags, hvor de slog Juventus med 5-3. Og så libero, så er det Roberto Musi, det er Mauro Tassotti, og det er Paolo Maldini i venstresiden i forsvarskæden. Så er det hollænderen Frank Rijkaard, en interessant bekendtskab. Så er det ellers på midtbanen Costa Curta med nummer 7, det er nummer 10 Ivani og med nummer 4 Colombo. Og så helt i front 2 andre interessante herrer, nemlig Marco van Basten, en anden hollænder. Og så er det Pietro Paolo Virdis, der i dag spiller sin kamp nummer 300 i den italienske A-liga. Et interessant opgør, ingen tvivl om det, Frank. Nej, helt sikkert, og det er nok en kamp, hvor man kan sige, at før kampen ville AC have sagt, vi kommer her på 2 point, fordi det vandt vi sidste år. Men når man ser på, at de sådan set ikke har kunne spille med deres stærkeste hold indtil nu i turneringen, så kan det godt blive meget svært. Og som jeg hørte i morges, at trænerne havde udtalt, ja, sidste år kom vi på 2 point, men vi vil være meget glade for 1 point. Ja, lad os se i hvert fald, hvad der sker. Her er det Diego Maradona, og spillet er i gang, og det koger virkelig her på San Paolo. Kampens første frispark, og spillet 8 sekunder. Og naturligvis Diego Maradona. Kripa. Og det er Colombo, der laver frisparket på Kripa. Og naturligvis Diego Maradona, der starter frisparket. Ja, det er en hård indledning. 3 frispark på 50 sekunder. Ja, men de spiller også noget småt, synes jeg, i Napoli indtil nu. Men okay, vi ved det, at Milan er jo nok lidt bange for Napoli på grund af deres chokstart sidste søndag. Og som vi kan se, det er stort set alle Milan-spillere med i eget strafsparkspil. Kampens første hjørnespark. Og målmanden Scali og frispark. Ja, vi kommer nok til at se et Milan-hold for, at vi i hvert fald i starten lige prøve sig lidt af, fordi der er som sagt en lidt anden opstilling, end den de har regnet med fra starten af. Men lad Carnevale. Herude til Carrega, den farlige sommerskytte fra sidste søndag. Og her til Napoli. Maradona. Og frispark her i Napolis højre side. Sparkes af til Napoli. Og vi skal lige have virkelig reglementeret 10,15 meter væk.
ikke presse her, Renica. Frank Rijkaard. Det er vanligt at trække ud fra sparken i højre siden. Så kommer Colombo med nummer 4. Baresi. Det er Virvis, der ligger på banen og abonnerer for et frispark. Den dommer Agnolin vinker afværgende. En myndig dommer i øvrigt, som vi har haft nogle gange med landsholdet. Ja, rigtigt. Det er en virkelig god dommer, meget erfaren dommer. Han har dømt helt tilbage fra først i 70'erne i den italienske første division, så det har været en helt rigtig dommer, de har valgt til den her kamp. Maradona, han har 4 medspillere med sig. Der bliver dømt. Hjørnespark på den, tror jeg. Ja, dommeren han viste lige, at han mente, den var 20 cm ude på banen, så lige var han vinkede ikke i hvert fald. Et hjørnespark i hvert fald til Napoli. Og frispark begået af Francini i Milans straffesparkspil. Men det er overraskende start i hvert fald af Napoli i denne sæson. Napoli, der skiftede ud på 4-5 pladser. Og vel selv er noget overrasket over, at de ligger, hvor de ligger. Ja, vi havde den samtale med Maradona, og som han selv sagde, ja, med 4 nye spillere, og det vil sige titulare spillere, som de regner med at skulle gå direkte ind på holdet, så det kan være svært at få dem sådan set bygget ind i spillet, og det siger man jo, det tager omkring 6 måneder, før man kunne vurdere deres præstation ærligt. Men det er jo som sagt gået bedre, end man har regnet med. De har allerede fået 9 point i 6 kampe og ligger nummer 2, så. Frispark her begået af Renica mod Baresi. Baresi, som af mange bliver betragtet som en af Europas bedste liberos i øjeblikket. Det bliver Rijkaard. Godt skud fra Frank Rijkaard. Frank Rijkaard, som Milan har fået netop i denne sæson. Men forventningerne er store her på Stadio San Paolo fra de knap 100.000 tilskuere. Ikke mindst efter 5-3-sejren i Torino over Juventus i søndag. Og det kan ikke undgå at præge nogle af spillerne. Carnevale, han er ikke offside. Han har klubben med sig ind på midten, blandt andet Carrega. Løfter den helt over. Stor chance her til Kripa. God aflevering til kontraeksperten Carnevale.
men afleveringen ikke helt nøjagtigt til Kripa. Nej, det var præcis sådan, som man plejer at se Milan spille. Det vil sige, at de spiller i en blok, hvor der faktisk ikke er meget mere end 20-30 meter højst mellem deres forreste mand og så deres bagerste mand. Og derfor så spiller de også meget på det der offside. Og indimellem så fungerer det jo perfekt, men man skal nok passe på, især når man spiller på udebane her i Napoli, at det er jo ikke altid måske, at linjevogteren er lige objektivt i det, han ser. Så jeg vil da fraråde Milan at spille alt for meget på offside. Ja, vi ser i hvert fald ofte, at armen bliver nede i den slags situationer. Om det så er, fordi han bruger en vindstab i stedet for deodorant, det ved jeg ikke, men altså det hænger meget sammen på hjemmebane med, at udholdet får ikke meget. Nej. Den her Carnevale. Men Maldini. Meget talentfulde Paolo Maldini, kun 20 år. Fik sit gennembrud i fjor hos Milan. Kripa. Boncini. Reinica. Baresi. Virgis. Ja, det er tydeligt at se også, at Napoli-holdet har meget respekt for Milan, fordi at de ved, hvad der skete sidste år. Der var Gyllit med, det skal der siges, men alligevel så er det stærkt hold. Og der vandt de netop på deres kontra, også hvor de udnyttede Ruud Gullit og Marcus van Bastens lynhurtige 15-20 meter. Ja, Milan vandt her på São Paulo med 3-2. Og sikrer sig faktisk mesterskabet. De var bagud med 1 point før kampen her, den tredje sidste kamp i turneringen. Sikrer sig mesterskabet på den kamp. Frispark her til Napoli. Smart træk her, Kripa. Ja, Galli er lige ved at gå forkert ud af målet. Han er lige ved at gå for langt ud. Kun godt have overrumplet ham. Frank Rijkaard. Annika. Det er afleveringen her fra Maradona Franchini. Carnevale. Han får ikke rigtig ramt på bolden i afslutningen. Carnevale har ellers uhyggelig farlig i den situation. Det så vi blandt andet sidste søndag mod Juventus. Godt angreb her fra Napoli. Maldini. Costa Curta. Maldini igen. Og det er Tassotti, der kommer igennem her. Stor chance med bandespillet her. Det var strålende spillet, og der ser vi netop noget af Milans farlighed. Det er jo netop ikke kun de angrebne midtbanespillere eller angriberne, der angriber, men præcis en Baresi kommer op, og så i det tilfælde Tassotti, som kommer op og laver en 1-2 og bliver stillet fri i målet.
En stor chance til begge hold inden for få minutter. Stillingen er altså fortsat 0-0 mellem Napoli og Milan, og der er spillet i godt 14 minutter. Kender det Kriber på venstrekanten. Og han får frisparket der. Det går af Roberto Musi. Jeg tror godt, han var klar over det, Musi. Og igen, verdens dyreste fodboldspiller. Ved bolden, Diego Armando Maradona. Og trængsel ind i strafsparksfeltet. Det var Reinica Liberoen, der var ved at komme bedst i luften. Frispark mod Corradini. Corradini, som Napoli har fået fra Torino i år. Og nyt frispark, og igen lidt ekstra show fra Maradona. Careca. Og så kører Milan med kontraen. Og fik spillet med offside. Elegant spillet af Marco van Basten. Det er ikke meget, vi har set til ham her i det første kvarterstid. Nej, faktisk ikke rigtig haft nogen situationer, hvor man kan sige, at han kunne have lavet noget rigtigt. Men de passer godt på ham. De holder hele tiden normalt Reinica nede, når spillet er i gang. Og så har de forstopperen som Vedada, som holder øje. Ja. Frank Rijkaard. Og 2 Napoli-spillere offside. Ja, der ser vi lige snart bolden kommer fremad, så ligesom i en blok løber Milan-holdet, det løber simpelthen fremad for at sætte et par spillere fra Napoli i offside-position. Baresi. Det ligger Van Basten. Corradini. Carnevale. Maradona. Så er der offside. 2 meter offside. Og den er god nok. Ja, vi skal jo råbe jo. Jeg mener, det. Nogle af dem har betalt 100.000 lige for at komme ind, så der skal være plads til det råberi. Ja, det er en helt utrolig interesse, der er her i Napoli for fodbolden. Mere end 54.000 tilskuere har købt et abonnementskort. Så der er Pingaroo stor chance her. Ja, nu er der sådan set spillet omkring 20 minutter kampen, og vi har egentlig set, at normalt er det nummer 10 på holdet Evani, som skal være spilfordeleren. Men i mine øjne har der jo sådan set været Frank Rijkaard, som hele tiden har stødt med fra en fodbold, går ned og tager bolden, og samtidig med at han spiller bolden, så løber han fremad i position. Og det er jo ikke det, man regner med hernede fra Italien, fordi ham, der spiller centralt på bag til banen, han spiller, slipper afleveringen, og så bliver normalt tilbage.
Her var Rijkaard netop ude og genere Kriber på venstrekanten. Maradona. Og Frank Rijkaard her. Maldini. Den er god, den der. Ja, der skal ikke meget til, så kan det ikke være på spil. Nej, det er det, der er sjovt ved så fodbold. Det er, når man ser sådan en spiller som Maradona der. Han ser ud af øjenkrogen af Carrega. Han smutter ned i hullet, og så et sekund efter, så ligger den der altså præcis. Det er jo det, der gør ham til en af de allerbedste fodboldspillere i verden. Maldini. Og straks 2 mand over Van Basten. Han fører Baresi. Tassotti. Rijkaard. Jeg synes, at Milan de spiller sådan set overraskende angrebsmæssigt. Især når man tænker på, at de har været lidt nervøse her på de sidste par dage efter i torsdags, hvor Gyllit jo gik i stykker igen. Så synes jeg, at de går frisk til sagen. Og det er Maldini. Ja. Og man kan vel også sige, at det er overraskende, at de går så frisk til sagen, også ovenpå det chokerende nederlag for de italienske mestre i søndag til Atalanta på hjemmebane, hvor Milan tabte med 1-2. Men de har måske alligevel i baghovedet også det, at Napoli de spillede en meget stor kamp i søndags, men ydermere har de altså også spillet Europacup i onsdags, hvor de jo som bekendt slog på Dopa udebane 1-0, og det er noget, der trækker kræfter, og derfor vil de måske gerne holde tempoet højt, så hvis de kunne køre en time på 0-0, så de måske i den sidste halve time, de kan overraske Napoli. Rijkaard. Og nyt frispark, siger Akmelin. Det er der ikke mange af de 90-100.000 tilskuere, der forstår en pind af. Og vi vil altid se de der frispark. Det tager 100 år en eftermiddag, før det får skudt de frispark. Men det er fordi, det er så vigtigt for dem. Fordi mange gange, så bliver der nemlig kun lige lavet 1 eller 2 chancer i kampen. Og de der, det er simpelthen noget, de træner på hver eneste dag. Her er det Colombo. Men det skulle de have trænet lidt mere på i hvert fald, den der. Men gejsten, som man kan se det på billederne, stadig højt hos napolitanerne. Og de har også sunget og skreget i gaderne her fra den tidlige morgenstund. Igen Rijkaard, så bygger det op.
Ranica. Fantini. Ferrara. Maradona. Ja, den må jeg den forstår jeg ikke rigtig, den kendelse. Den der tog vi så heller ikke. 1-1. Men det er egentlig meget typisk for italiensk fodbold. Nu har jeg set her de senere par år, har jeg kunne følge det meget intens også via tv-skærmen. Og det er i alle de her topafgør, at dommerne de fløjter meget, meget strengt. Ganske få, måske bagateller, så gør det frispark for og benytter sig ikke ret meget bort i træning. Men det er vel egentlig også nødvendigt, for ellers så kan det hurtigt. Jeg tror også, det er rigtigt. Også på grund af, at vi er jo sydligt, vi er, så for publikum også. Carnevale. Men så er det lover lige ned, men få lidt mærke til, at vi skal starte. Napoli-spillerne har bolden. Straks er der altså 3 mand omkring boldholderen. Så angriber man ham, stopper ham i opspillet, og så slår man kontra med en 4-5 mand lynhurtigt. Her var det godt nok Napoli, der var lige ved at slå kontra, men så er de nede og fik afværet. Men en spændende stil, Milan. Ja, der er fløjtet for sig. Ja, eller for meget pæn aflevering, eller hvad? Han vil sikkert hæve, det var en aflevering. Ja, og vi kan også se forskellen på de to liberoer egentlig, fordi at når vi ser Napoli, som er ude af billedet nu, Ranica, han løber faktisk 10-15 meter nede bag sin linje, og det gør Milan ikke. De bruger fuldt ud alle 10 markspillere til at bygge op. Det kan også være farligt, hvis de tager bolden, som er ved at ske her, fordi så er det altså, at de spiller mand-mand, ja. Baresi, og han har Maldini med sig. Det er Napoli. Og en såkaldt sandwich. Med det Napoli her som pålæg. Giovanni Galli, målmanden her. Franco Baresi. Tassotti. Costa Curta. Og Bajkas. Og her er Sebastian så. Ja. Godt spil her, godt sammenspil mellem Franz Rijkaard og Marco van Basten. God afslutning fra Van Basten, men også hurtig reaktion fra Giuliani og hjørnespark altså til Milan. Colombo. Kommer Musi. Det var jo absolut sidste øjeblik, at Corradini kom ned og fik taklet Colombo i skudøjeblikket. Det var chance igen til Milan. Colombo tager selv hjørnesparket. Skål. Det er ren artisteri.
Ja, det er det, der gør ham så stærk. Det er ikke kun artisteri, men der kommer også mange gange i hvert fald noget godt ud af det. Noget konstruktivt. Det er Napoli, der fanger. Og som vi kan se, er der spillet en halv time præcis nu, og stillingen som da vi startede, uafgjort 0-0. Der har været et par gode chancer til begge hold. Godt arbejde her, og her på venstrekanten Francini. Men lidt for længe om at komme af på bolden. Indkast til Milan. Og Baresi bygger op igen. Costa Curta. Man er faktisk så heldig i første omgang, at han overhovedet får den med sig der. Reinicke. Sassotti. Baresi. Costa Curta. Ikke fart nok for de dybe afleveringer. Ja, de trækker så meget tilbage, Napoli. Det virker som om, de har enorm respekt for Milan-holdet. Og forsvarsspiller Ferreira. Og frispark her til Napoli. Ingen tvivl om den sag. Ja, Van Basten har det svært. De har dækket enormt kort og godt op af Ferrari. Og der er det, at han er måske også lidt nervøs, fordi han vil gerne score flere mål, han har gjort. Og det er ingen hemmelighed, at i hele ugens forløb, der har de sådan set været lidt på nakken af ham, på grund af, at han havde 3 kæmpe store chancer mod Atalanta og ikke fik scoret, og det var allerede inden for de første 20 minutter. Så der er ingen tvivl om, at han gerne vil have revanche, men som sagt, det kommer ikke bare sådan. Og det hjalp lidt på humøret, at han blev valgt til årets fodboldspiller af det engelske fodboldmagasin World Soccer i denne uge. Og jo 3 hollændere på de 3 første pladser. På Van Basten, så var det Ruud Gullit og Frank Rijkaard.
Frispark til Maradona her. Og der er de ankler, som de fleste forsvarsspillere går efter, må man sige. Reinicke. Det er Carrega. Det er som om Milan styrer spillet bedre end Napoli gør. Colombo. Ja, på midtbanen synes jeg, der er Frank Rijkaard til forskel for øjeblikket i de første 35 minutter. Det er ham, der simpelthen er chefen på den midtbane. Men vi kender jo Napoli, de er enormt farlige med de to op foran Carnevale og Carrega, og så selvfølgelig Maradona bagi. Så alt kan simpelthen ske. Men nu skal man ikke sidde derhjemme og blive skuffet, hvis ikke vi får 8 mål denne søndag. Det var absolut ikke hverdagsgodt, det vi så i Torino sidste søndag. Baresi. Colombo. Men der er fløjtet for frispark. Og Luigi Agnonil her. Og samtidig bliver lægen og massøren for Napoli vinket ind. Men den store skare af Napoli-tilhængere har ventet med længsel på lidt opundring og lidt succes igen oven på den skuffende afslutning sidste sæson, hvor Napoli førte turneringen, den italienske liga, med hele 4 point, men blev distanceret med 3 point af netop Milan, og det var en enorm skuffelse for napolitanerne. Ja, der var ingen med her ved fjerneste stolpe. Lynende farligt, Carrega her. Er det ikke helt tilfældigt, at han bliver betragtet som nok den farligste spiller i øjeblikket i italiensk fodbold? Han har lavet 18 mål i 34 ligakampe. Antonio Carrega, som kommer fra Brasilien. Rijkaard. God aflevering her til Evani. Ikke frispark til Agnelin. Riva her. Absolut ikke enig. Hurtig kontrafød fra Milan. Baresi. Virgis. Costa Curta. Her er Maldini. Baresi.
Virkelig. Frank Rijkaard. Der er ikke de store spillere ellers i første halvleg. Frank Rijkaard her. Ja, man vil sige, at han har spillet virkelig godt, og det synes jeg er flot, også hvis man tager betragtning af, at han har spillet på 3 forskellige pladser i de 7 kampe, vi har spillet. Han har spillet som stopper i flere kampe, og som højre midtbane, og i dag er det altså hans plads som faktisk bagerste midtbane. Offside på Carnevale. Ja, de laver den jo godt, men den skal bare lige smutte en gang, så... Og det så vi netop sige søndag, hvor hurtigt både en Carnevale og en Carrega er i kontrastødning. 5 minutter tilbage af første halvleg. Fortsat uden scoringer. Fantastisk. Bare 2 mand om ham. Så det er godt forsvarsspil. Napoli præsterer specielt i deres egen højre side. Ja, der ser vi noget sjovt der, fordi Milan spiller appellerer på frispark, men... Eller undskyld, Napoli spiller appellerer på frispark først, ikke? Men på grund af, at han giver fordelsregel, så lader han egentlig spillet køre, og så rokker de sig, og så stømmer altså frispark modsat vej til Milan. Og det er en ting, som hernede er meget, meget vigtigt. Man må endelig ikke tale med dommeren. Du kan lave et groft frispark indimellem, men... og du må ikke sige noget til ham. Du må ikke sige noget til ham, nej. Det er helt sikkert. Ja, nogle gange ser de jo der sådan ud ude på banen, når de kommer gående med. Det er faktisk dem, der styrer det hele. Så er det ikke her. Carrega. Han bliver nødt til at gå selv. Ja, her har han så Francini, men der var faktisk 2 spillere i offside-position. Det er godt spillet, det her. Maradona. Det når. Det målet, det er der var. Og Napoli altså foran 1-0. Strålende detalje af Diego Maradona, men også en god aflevering i ret øjeblik fra Francini. Her ser vi afleveringen igen. Falder på det rigtige sted. Og det er stor tæse af Maradona. Flot mål. Flot mål. Jeg tror det nok, at Carrega han er offside, men han har altså ikke noget indflydelse på spillet. Så det er fuldstændig rigtigt af dommeren. Og lad spillet fortsætte. Og et fantastisk godt overblik. Han kigger om, ser målet for langt ud og hætter den over ham. Virkelig godt. Og vi ser det her en gang til, så er 2 mænd, som er tvivlsomme ude i venstresiden, men har ikke indflydelse på spillet. Og så altså Maradonas flotte detalje. Og 1-0 til hjemmeholdet. Der mangler 2 minutter af første halvleg. Ja, det er sjældent, man laver et hovedstødsmål ude på fartopfeltet. Carrega. Ja, det syder nu her på Stadio San Paolo. Der bliver gang i snakken i pausen, det er der ingen tvivl om. Så er det på frispark. Virdis. Costa Curta. Jeg tror, vi skal have frisparket om igen, for samtidig med, at Milan-spillerne allerede havde sat spillet i gang. Ja, så var
Agnolin er i gang med at snakke med nogle af Napoli-spillerne, og det er trods alt ham, der skal sætte spillet i gang igen. Det fortæller han også lidt om her. Der er måske nogen derhjemme af seerne, som har undret sig over, at hvorfor målmanden så løber så langt ud. Men det bliver han sådan set nødt til, når man spiller offside. Fordi det er den bagerste kæde, at de rykker frem, så skal målmanden sådan set også med frem. Men her, der bliver han sådan set fanget på mellemdistance, men han gør det rigtigt. Det vil jeg lige sige. Colombo. God aflevering. Dennis på højrekanten. Og så har han på min vej. Det er tilbage til herren her i sort og gråt. Giuliani. Ja, man kan jo ikke sige, at det var rigtig fortjent, at de fører, men det er jo det, der er en Maradona til forskel, og han er det også. Carrega har lavet sit 7. mål i denne sæson. Gennem Maradona kommer han til højt til værs. Det så ud til at være en fejl på Baresi der. Der må han aldrig vente på, at bolden kommer ned. Der skal han hen og hætte til den. Men okay, fantastisk godt opsnappet igen af Maradona. Der ser vi det. Og det er Carrega endnu en gang. 2-0 til Napoli. Vi har kørt 1 minut og 20 sekunder over tiden i første halvleg. Og nu trækker dommer Agnolin begge arme ud til siden og markerer dermed, at de første 45 minutter, som blev til 46,5 minut, er forbi. Og altså en føring til hjemmeholdet Napoli på 2-0. Målene scoret af Diego Maradona og af Antonio Carrega inden for de sidste 3 minutter. Ik bedoel, je kent voetbal. Ja. En wat? Milan-hold i offensiven. Og herved er vi så i gang med de sidste 45 minutter. Ja, de er ikke skiftet ud indtil nu, så de vil nok fortsætte med det hold, som det tror jeg sådan set også er det bedste. Ja, de er lykkelige Napoli-tilhængere. Det klubben skal se også, kan jeg jo vil sige. Der er nemlig kommet 15 millioner kroner ind i entréindtægt fra de godt 90.000 tilskuere. 15 millioner kroner. Ingenting her, siger dommer Agnolin. Og kan faktisk lade sig. Reinicke. Og tilbage til Giuliani. Giuliani, som Napoli fik fra Verona i år. Carnevale. Musi laver frispark. Det er Kriber her med nummer 7.
Men der er vinket. Det kom meget sent opflaget over fra linjevogteren. Dommer Axel Lind måtte lige kigge ud. Stod lidt forundret på midten af banen og kigge ud på linjevogteren. Og så først kom flaget op. Jeg tror, det bliver svært for Milan at komme igennem. Det har været et stærkspillende Napoli-forsvar i første halvleg. Carnevale her, han har Carrega med ind på midten, han er med Vincini med. Han kommer der. Vincini på æresrunde her. Vincini til 3-0. Der er tydeligvis ikke offside her. Det er godt dømt det der. Og Parisi appellerer ind på midten, men Carnevale. Og her er altså så Vincini til 3-0 til Napoli. Og nu bliver det uhyggeligt svært. Vi får den lige en gang til. Ja, for den vinkel kan vi selvfølgelig ikke se, der er offside. Men der får vi den til. Det er Sotti, der ikke kommer ned. Og Giovanni Vincini. Ja, hvem har troet det? 3-0. Sidste gang 8 mål, nu får 3 mål. Det er jo helt utroligt. Og det er jo egentlig værd, at den står 3-0 til Napoli, for i mine øjne, så har Milan egentlig spillet bedst i første halvleg. Men okay, det er målet, der tæller. Og det er realiteterne 3-0. Ja. Maradona her. Carrega. Og Galli må præstere en biberedning, ganske enkelt. Flot afslutning igen her fra Antonio Carrega. Ja, blændende lavet det der. Nu får de også spillet præcis sådan, som de gerne vil. Lynhurtig kontra. Der var måske frispark på midtbanen mod Rijkaard, men dommeren han blev spillet fortsæt. Og så går det altså stærkt, når de ryger ud af med Carnevale, Carrega og Maradona. Og så får vi et af de indadskruede hjørnespark fra Maradona her. Ja, her bliver det jo klappet, når man laver en tilbagelægning. Det er vi jo ikke vant til. I øvrigt, det skal ikke at sige om de to målmænd. Gallia har stået på mål før på landsholdet, og nu er Giuliani, han har overtaget pladsen. Ganske ikke på mål, men på bænken. Og der siges, at Gallia han nu er ved at være i form igen, så det var egentlig ham, der skulle overtage pladsen. Men han har jo ikke haft skyld i nogle af de 3 mål, kan man sige. Nej, det må man nok ikke. Ja, det er altså godt. Så tryller han. Ingenting, siger dommeren. Maldini.
Colombo. Virtis. Men her ser jeg ikke længere, siger Napoli-forsvarerne. Og det virker faktisk som en håbløs opgave for Milan nu. Napoli scorer inden for de sidste 3 minutter af første halvleg og inden for de første 3 minutter af anden. Og har godt 90.000 tilskuere i ryggen og spillet ligger lige nøjagtigt, som de vil have det lige i øjeblikket. Martini. Rijkaard. Så kommer fantastisk i luften. Og det gør også Napolis Gerrard. Og hjørnespark, og her en lidt modløs milanesisk bænk. Det træner Stassi. Her er den 17-årige herre. Og det er ikke på noget at spekulere over. Ja, men han havde da smilt for levende, så. Det er ren fornøjelse, det der. Carrega. Ja. Kanonskud. Så der er noget forstået med smilet i hvert fald. Så der er bøjde fra frispark. Både den kan lyde, der er frispark nede en 5-6 meter uden for strafsparksfeltet. Vi kan ikke se det. Her kommer det ind i billedet. Arsenal Lind har bøjde for frispark. Her Bianchi fra Napoli, nummer 2 fra venstre. Men det kunne virke som om en af Milan-spillerne måske har sagt noget til Arsenal Lind. Ja, det er måske stoppet. Jeg så ikke noget. Jeg mener, at det var helt rent. Han sparker måske har... Jeg ved ikke, har en, der holdt en i trøjen eller hvad, men det var for mig i hvert fald utydeligt, hvad der var sket. Det er i hvert fald dirigenten Maradona her. Nu ser vi det igen, så lang tid det tager, før de får taget det frispark. Napoli. Susi. Ingenting siger Argelin. Van Basten. Men straks en napolitan over ham, dengang Fantini. Ja, jeg synes, Marco van Basten virker sådan lidt modløs. Jeg mener, at han skal bevæge sig noget mere uden bold. Især fordi han er så lynende hurtigt. Det skal han benytte sig mere af. Det synes jeg ikke rigtigt, han har gjort i dag. Nej, han kommer heller aldrig rigtigt på afslutningshold, som han er så stærk. Jamen, det er netop derfor, fordi hvis du så gør det, så bliver du nødt til at løbe væk fra dine markeringsspillere. Og det er det, han ikke har gjort. Fordi når han er hele tiden markeret, står han altid med ryggen mod målet, når han modtager bolden. Så kan han ikke nå at vende sig om, før han bliver taklet. Og det mener jeg, det bliver du så nødt til at løbe endnu mere og endnu hurtigere væk fra dine modstandere. Så han har været lidt at få hættet væk. Og Maradona igen. Griber.
Corradini. Og tilbage til Giuliani. Santini, en anden af de store spillere hos Napoli. Ja, han får en frispark ud af det. Og samtidig en advarsel. Advarsel til Musi. Og jeg tror, det var, som så ofte før her i Italien, mere for at protestere end for det frispark, som han begik efter Agnolins mening. Og hvad finder Maradona så på? Det er svært at komme frem til for Galli. Han skruer væk fra ham. Ja, han har en fremragende sparkteknik, Maradona. Ikke alene så skruer den, han skruer en inderside, som skruer væk fra målet, men den er også hård. Så den er meget svært at bedømme for en målmand. Og som angrebsspiller kan du sådan løbe ind i bolden. Det er nemmere, når den kommer sådan ligesom skruer væk fra målet, som angrebsspiller, og få hættet ordentligt med. Baresi. Musi. Spillet i knappe kvarter. Og som skrevet står 3-0 til Napoli. Og sådan som Napoli har spillet de seneste kampe, det vi selv har set sidste søndag mod Juventus, og i dag her mod Milan, ja, så er der ingen tvivl om, at de vil tælle med helt op i toppen. Også i denne sæson. Vi har vist 6 træk her. Og så spillet på det rigtige tidspunkt af Maradona. Det er Renica og Carnevale offside. Ja, de er lidt farlige, synes jeg, Milan, når de løber sejt, fordi de løber faktisk først frem lige i det samme sekund, eller lige før selvfølgelig, at afleveringen falder. Og det er et spørgsmål om linjevogteren ser det hver gang. Så kommer den første udskiftning hos Milan. Indkommer den unge Manari. Her med nummer 16. Og ud er gået Angelo Colombo. Og til synligheden gør Napoli også klar sin udskiftning. Den kommer her til nummer 14, der lige skal have bukserne på plads. Der er den 21-årige Filardi. Sådan. Så sidder bukserne i hvert fald, som de skal. Og udgår Luca Fusi. God fodparade her. Godt fodparade af Giuliani. Rijkaard. Evin. Ja, han har gjort det godt i hvert fald, det han har haft at lave, Giuliani.
Med Van Basten starter sejt. Det er faktisk meget skægt at se, når man kigger rundt på de godt 90.000 tilskuere. De holder ved at hver gang Maradona har bolden. Hvad sker der nu? Hvad finder han nu på, ikke? Ja, det gør jeg sådan set også lidt. Især sådan, som man har spillet nu af de sidste anden alder. Og hvad siger vi der? Straffespark, tror jeg. Faldt han ikke lidt sent? Jo, jeg synes det, men i hvert fald... I hvert fald har Agnolin... Ja, han var lidt længere med at pege ind på selve pletten, men han har markeret i hvert fald straffespark, og her kommer Maradona ned for at høre, hvad det er for noget. Men det vil Agnolin ikke lytte til. En straffespark i hvert fald her til Milan, og det er Virdis. Veteranen, den 31-årige Virdis, der har spillet 14 sæsoner i den italienske A-liga. Debuterede for Cagliari i 1974. Og sikker reducering af Virdis. Det er jo godt, at man se den. Det er jo godt, at man se lige. Det kunne jeg faktisk også. Frisparket, som blev begået ind i feltet. Nå, det var der prøvede de det straffespark, vi får her. Ja, det er strålende. Godt sparket ind. Han kigger på målmanden, ser. Og mens han sparker den ind her, Virdis. Ja, for tredje gang. Ja, det er godt nok kun 3 her stadigvæk. Men så kan jeg fortælle, at efter bolden røg nettet, så blev den sparket langt ud over tribunen. Så vi mangler faktisk en bold i øjeblikket. Der kommer en der. Ja, 3-1 til Napoli. Og jeg skal aldrig sige aldrig. Nej, netop ikke. Vi så også i sidste uge fra 3-0. Juventus var de bagud. Lige pludselig 3-2, så var der alligevel spænding om udfaldet. Her indhopperen Filati. Og indkast til Maldini. Frank Rijkaard. Det ser ud som om, at Milan nu har rykket Virdis helt frem på toppen, og så trukket Van Basten en anelse længere tilbage, og samtidig er Costa Curta rykket en anelse længere frem også i højre siden. Og Evani i venstre siden. Så noget skal der altså ske. Det gav en advarsel det her til Maldini. Lad os prøve at se. Ja, der kommer han. Den er god nok. Ja, han fik ham ikke første gang, så prøver en anden gang. Men okay, det var lidt hårdt. Og så prøver der lidt tilbage igen. Ned på en nervøs trænerbænk, men trods alt kan han være tilfreds. Denne her er nummer 2 fra venstre, nemlig Napolis træner Bianchi. Bianchi, der var faktisk ved at komme i alvorlig modvind i fjor, så det gik lidt skuffende for Napoli.
men ledelsen og enkelte af spillerne bakkede ham op. De spillere, der ikke bakkede ham op, de blev ganske enkelt fyret. Og resten ser vi så her i dag, suppleret med nogle nye spillere, 4 nye spillere. Til Napoli. Ja, så først i hvert fald lidt bred. Derfor får en frispark, det er ikke taget endnu, selvom Maradona forsøgte med en hurtig afvikling af det. Og det bringer der også lidt smil frem. Men bolden skal ligge helt stille, og vi skal lige have muren helt væk. Og her kommer så styrmanden, fodboldjongløren, generalen. Han føler helt afgjort, at han bliver revet i armen af Frank Rijkaard. Men ingenting, siger Akmelin. Han er også tydeligvis ikke så glad for den beslutning, at stå dommeren. Det så også lidt betænkeligt ud. Det må indrømme. Pludselig blev han bremset, Carnevale. Men her er Rijkaard i hvert fald. Det er genialt meget, jeg kan faktisk ikke finde på, Frank. Nej, det er Maradona, når han er bedst her. Efter de har scoret deres første mål, så har han spillet fremragende. Han kæmper jo altså også. Det er ikke kun sådan, at han spiller, når han har bolden. Men han er virkelig også god i forsvaret, når der er brug for ham. En stor spiller, ind igen. Men ikke denne gang. Til Milan. Baresi. Sotti. Og faktisk 3 Napoli-spillere omkring boldholderen. Maldini. Men det bliver ikke så meget mere end sådan 8-10 meter uden for strafsparksfeltet. Så er det ingen sagt og kraftige gennembrud nu hos Milan-spillerne. Og usikkerhed også her hos Baresi, som har lavet et frispark. Ja, det er ved at føre bolden ud over slitten i første omgang, og så er det Napoli er over ham. Og så må Baresi altså redde den ved at lave et frispark. Ja, og mange gange er det måske et frispark, hvor man giver gul kort. Men jeg tror også, det er noget med at gøre, det er Baresi, så dommeren han giver frispark og værsgo. Og hjørnespark i venstre side til Napoli.
Musi her, der forfældsbakken. Baresi. Ivani. Veterin Tyle. Carvalho. Og Mancini. Jeg tror, en Van Basten godt at ligge inde. Det er lige været sådan en situation for ham. Og bolden endnu en gang. Sparket langt væk. Og mens Giuliani dukker den bold ned, ja, så mangler der godt og vel et kvarter af kampen og stillingen 3-1 til Napoli. Costa Curta. Rijkaard. Igen ser vi, der mangler den der saft og kraft inde i feltet for Milan-spillerne. Ja, der er egentlig, og det er der, Marco van Basten han skal være. Fordi han kan faktisk godt hætte, og han er god til det. Og han ser måske ikke så høj ud, men han er over 1,85. Men det er ligesom om han, ja, jeg synes ikke rigtigt, at han har levet op til det, som jeg ved, han kan spille normalt. Ja, når vi lige snakkede Marco van Basten, så kan jeg kun fortælle, at de par dage, vi har været hernede i Napoli, der er mange, der har troet, at Frank faktisk var Marco van Basten. Selv da vi stod og fik en sandwich en time før kampen, så var der en, der kom hen og sagde, nå, Marco van Basten, skal du ikke snart nøgle om, for det er noget spil. Men din halvtvillingebror, han har skuffet dig i hvert fald i dag. Ja, jeg tror, jeg holder mig inde her i aften. Ja, Milan var klar til en ny udskiftning. Og den kommer her med nummer 13, er det Viviani. Og Viviani skal ind i stedet for Costa Curta. Viviani, der er 22 år og offensiv midtbanespiller. Ivani, Rijkaard, Musi, ja, Napoli-spillerne trækker i og for sig lidt faretruende langt ned, synes jeg, i forsvaret, fordi man ved aldrig, hvad der kan ske inde i feltet på en løs bold. Men okay. og han er ikke offside, Carrega, han er på en banehalvdel. Carrega. Det er helt utroligt. Det er simpelthen smukt. Og man ser sådan set, at han er hurtigere med bolden, end hans modstander, som løber uden bold. Og det vil sige noget. Ja, det er helt utroligt. Prøv at se her, han er tydelig på egen banehalvdel. Og det er Tassotti, der jagter ham, men Carrega hurtigere med bolden. Tassotti stormer efter ham.
og en perfekt afslutning. Ja, det er en halv banelængde, han løber med bolden. Det er helt utroligt. Det er fantastisk. Og godt og lynhurtigt sparket. Udmærket. Stopmål endnu en gang af Carrega. Hans andet i denne kamp. Og altså 4-1 til Napoli. Her hvor der er spillet godt 34 minutter af anden halvleg. Og forløbet altså inden for en uge 9 mål af Napoli. Det lyder helt i vejret. Ja, det lyder i hvert fald ikke italiensk. Og vi kan også lige sige, at en af deres allerførste hjemmebanekampe her i den her turnering, den vandt de med hele 8-2. Så Napoli, de har scoret i hvert fald indtil nu i de her 7 kampe. Fantastisk mange mål. Og målspark siger dommer Rasmus Lind. Men et godt kamp af Napoli, må vi sige, specielt efter at holdet kom foran mod slutningen af første halvleg, så har det været dem, der totalt har domineret kampen, har søget på spillet og fået det til at glide nøjagtigt, som de ville. Og modløse Milan-spillere, måske bortset fra den første halve time, hvor Frank Rijkaard var særdeles god, ja, så har vi ikke set noget særligt effektivt spil fra de forsvarende vestre, og det kan vel også sige sig være lidt overraskende og lidt skuffende, selvom holdet mangler mange spillere, som vi sagde i starten. Donadoni er skadet, Ruud Gullit er skadet, Vidi Pogalli er skadet, og Ancelotti sidder udenfor med 3 gule kort, 3 advarsler. Det giver en spildagskarantæne. Her en udskiftning fra Napoli. En tidstaktisk udskiftning, vil jeg prøve at kalde den. En Bilardi med nummer 13, og liberoen Renica. Bilardi, også forsvarsspiller, men måske endnu mere defensivt præget end Renica. Her indhopperen Caranante, hedder han, med nummer 13. Ja, vi så jo sidste uge, hvor farligt det var de der kontra. Og nu igen var det Carrega, som løb fra dem, hvor han jo i mine øjne aldrig må stå alene der. Han blev slet ikke dækket op, men alligevel det gør hans fremragende ståløb ikke mindre. Men Milan skulle egentlig have været... Det skulle have været advaret på forhånd egentlig over det, ikke? Ja. Og det er også imponerende, at Tassotti, som jagter Carrega, han når ikke engang ned og takler ham. Han når ikke engang ned og markerer en takling. Og så har vi en situation igen. Og på højre kanten her er det Kripper, der er stukket afsted. Men så tager vi det stille og roligt. Smider vognen over i bakgear, og så starter vi helt forfra nede hos målmand Giuliani. Og råben og skrigen og løftede fingre fra Milan-bænken fra Sacchi. Og frispark til Napoli. Ja, man kan godt forstå, at Sacchi er op at stå en gang imellem. Lidt uroligt, måske også for sit eget job. Vi sidder jo løst i Italien. Der er tit meget lunt i bagsmækken. Ja, men jeg tror nu ikke i det her tilfælde, fordi jeg synes selv, at der er egentlig... Han har gode grunde
for, hvorfor det ikke kører, som det gjorde sidste år. Netop på det grundlag, hvad vi allerede har nævnt et par gange med deres skadede spillere. De ikke har kunne komme ind i en form, som de altid har spillet, og som spillede sidste år, fordi de simpelthen ikke har haft de samme spillere. Men okay, at tage 4-1 på udebanen i Napoli, det er jo altså heller ikke noget, som måske alle får til, det er helt sikkert, hvis man vil øve at være træner. Det er jo ikke altid et spørgsmål, om det er, altså hvor gode grunden egentlig er, hvor mange skadede spillere. For hernede kræver tilhængerne hele tiden, at de skal være med frem. Og det er mesterholdet, og nu er de faktisk ved at blive sendt sagt bagud. Ja, hvis vi tager i dag, så er det jo 5 point efter Inter, hvis vi, som vi går ud fra, Inter vinder i dag på hjemmebane. Så er der lang vej, selvom de lige er startet. Men på den anden side, så må jeg heller ikke glemme, at det er Berlusconi, præsidenten for Milan, som selv har ansat Sacchi for 2 år siden, hvor man faktisk ikke vidste, hvem Sacchi var. Han var træner i 3. division. Men på grundlag af, at han havde den der revolutionerende form for fodbold, nemlig med angrebsspil, så sagde Berlusconi, det er lige den mand, jeg kan bruge. Fordi det er det, jeg vil have, at Milan skal spille. Så derfor tror jeg, at han er måske alligevel en af de træner, som sidder allerbedst i trænersædet. Ja, lad os håbe for ham i hvert fald. Man har godt 5 minutter. Og om de 90.000 tilskuere her på Stadio San Paolo er i godt humør, ja, det behøver vi vel ikke spørge om. Det er meget, meget sjældent at se fra Maradona. Det er meget sjældent at se ham lave en farløb, men det er også meget sjældent at se ham sparke på højre ben. Ja. Bianchi her sidder i hvert fald helt sikkert i sit sæde. Frispark. Det både er Corradini på Baresi. Her de ser. En lidt kedelig jubilæumskamp, selvom han har scoret. Kamp nummer 300 i dag. Scoret på straffespark. Milans foreløbig mål. Men holdet altså bagud med 1-4. Ja, man kan sige, det var en underholdende kamp, og især i den sidste time har Napoli spillet strålende godt anført af Maradona. Og det var da pudsigt, at det var ham, der skulle lave det første mål. For det var netop Napolis mål nummer 2000 i italiensk fodbold, og man kan sige, det er ikke en helt tilfældighed. Det er han igen. Med 3 Milan-spillere om så 4 oven i købet. Og så får han frisparket. Ja, det er svært at fange, der skal et ordentligt net til. Ja, han roder sig ind i noget, men han kommer normalt også godt ud af det. Så siger vi, at 3-4 Milan-spillere kunne ikke få den fra ham. Men det koster jo meget fysisk også. Man må regne med alle de knops, han får på den måde, han spiller. Han lader modstanderen komme meget tæt ind på sig. Og så vanker der altså. Og det har han jo fået. Det er ikke kun i den her kamp, men det år efter år.
Og som jeg også selv har sagt, det koster altså meget at spille fodbold på topplan. Men han står igen her, og han har spillet en glimrende kamp i dag. Ja, det har han. Han står ved at være klar til både at dirigere sine disciple, og så til at tage frisparket. Ja. En lille overraskelsesmoment. Pludselig kom Karneval ind i billedet, mens Maradona stod og pegede til højre og venstre. Og det er Ragnar Lind, der her viser, at der er 3 minutter igen. Efter de nåede publikum. Ja. Men okay, det var præcis på samme afstand sidste uge, hvor Rijkaard han sparkede helt op i krogen mod Atalanta, og det skal jo prøves jo, men det er jo heller ikke så mærkeligt, når han skulle være udebane af de 100.000 her. Nej. At de begynder at jule lidt af ham. Og mens vi ruller på de sidste par minutter, ja, så kan vi konstatere, at Napoli har konsolideret sin anden plads i den italienske A-liga. Og holdet har nu i sine første 7 kampe 11 point og har lavet 20 mål. Altså et gennemsnit på godt 3 mål per kamp. Og det er ret usædvanligt. Som vi kan se det her, 20 sekunder, godt og vel lidt mere end da spillet over tiden. Sidste mulighed for Milan formentlig for at få pyntet lidt. Men slet ingen tid, slet ingen tro på, at noget kan lykkes. Ja, man kan sige, at det har været en helt i orden sejren, efter mine øjne, hvor Milan måske spillede bedst. Indtil de kom bagud, så har Napoli simpelthen overtaget kampen totalt og vinder her fortjent. Og det var jo som Milan-spillerne jo frygtede før kampen, at med så mange reserver, så er det svært at tage til Napoli og spille. Men de har håbet på 1 point, men de får altså ingen point med hjem længere. Og så specielt mod et Napoli-hold, der har gejsten lige i øjeblikket. Fantastisk, men og så må tiden for alvor være ved at løbe ud. Nu er der spillet godt 2 minutter over. Her var Frank Rijkaard, og det var han i prøve for sidste gang. Fantastisk, men igen bliver det travlt op. Og her er de nøgne facts på skærmen. Og som nævnt, 9 mål af Napoli i de 2 kampe, som TV2 har vist. Ja, vi må håbe, vi ikke kun er heldige, at det er sådan fremover, Frank. Ja, men det synes jeg, det ser da sådan ud. Fordi det er simpelthen den nye måde at spille på her i Italien, og vi kom ind på et godt tidspunkt. Sidste år vandt, som sagt, Milan mesterskabet på angrebsspil, og det ser ud som om, at de andre hold også har overtaget det.
Ja, det var det Napoli, der forsøgte et gennembrud, og han får frisparket, og så skal vi se, hvad Diego Maradona finder på her mod slutningen, eller tager dommer Agnolin bolden, det gør han, og Maradona er også talent, men alligevel jubler han ud mod de mange tilhængere. Og altså slutfacit her på Stadio San Paolo, 4-1 til Napoli over de forsvarende mestre fra Milan.